Er du også interesseret i bestyrelsesarbejde? Jeg hedder Birgitte Arnberg, og jeg hjælper erfarne ledere med at blive klar til deres første og næste bestyrelsespost. Det gør jeg på mit 2-dages kursus, hvor vi fokuserer på alt fra lovgivning til kompetencer, og ikke mindst på, hvordan du kan øge din synlighed som en seriøs kandidat til en bestyrelsespost. Min motivation for at deltage i en workshop som den her, det er i virkeligheden at blive skarp på, hvad er det, jeg selv kan bidrage med i en bestyrelse. En af de ting, som jeg virkelig kan mærke, det er, at der bliver skubbet til den refleksion, som jeg egentlig har brug for at blive skarp på. Hvad er det, jeg kan se udefra, som jeg så skal ud og få sat nogle ord på. Det der med at se sig selv med andres blik, det synes jeg virkelig, vi får også nogle skarpe og lidt provokerende spørgsmål og noget. Det er sådan noget, det jeg eftersøger. Jeg er sikker på, at Birgitte vil holde mig op på, at jeg faktisk får formuleret det her ind. Fordi det er sådan noget med, at man skaber nogle brudstykker, og det skal jo samles sammen til noget, som jeg faktisk kan bruge til noget bagefter. Og det har jeg en klar fornemmelse af, at jeg bliver holdt op på, og det kan jeg godt lide.